Tuts! Og Stine er lige ude og sejle kajak. Jeg har min liggende der. Det er sådan set mere bare et surfboard med en paddel. Så det er sådan rimelig ustabilt. Det er ligesom vi kan se hvor vi bor henne. Vi bor faktisk lige oppe bag træen her. Det er lige der omme bagved. Der er jo en rigtig fed lejlighed. Udsigt ud over Bay of Islands. Lige nu er der lige kommet lidt skyer for, men ellers har vi haft... Hej, Tuts! Hej, hej. Det var rimelig godt styr på det der. Så det er Bay of Islands. Ja. Lige herude i går morges så vi delfiner. Nogle af os. Jeg gjorde. Stine var ude at løbe. Jeg gav op. Og der er bare super dejligt her.